Den nye sikkerhedspolitiske situation, som Europa står i, forandrer i virkeligheden alt, også for EU. Sagen er den, at tidligere kunne vi regne med, at vi kunne regne med amerikanerne. Nu kan vi ikke regne med, at vi kan regne med dem. Det kan være, at vi kan regne med dem. Det kan være, at vi ikke kan regne med dem. Og dermed så er alting allerede forandret. Jeg tror, analysen af det er, at Europa i et eller andet omfang bliver nødt til at stå på egne ben. Men for mig at se, så er det en situation, som i virkeligheden bare rejser nye spørgsmål. Fordi, hvad vil det sige, at Europa skal stå på egne ben? Vil det sige, at EU skal stå på egne ben? Vil det sige, at nationalstaterne skal styrkes? Hvor er det, den forsvarspolitiske forpligtelse lander? Alle de spørgsmål er dem, der bliver rejst nu, og sandheden er, at der ikke rigtig er nogen, der har gode svar på dem.